Når jeg syr dem direkte fra pindene, så gør jeg det, at jeg går nedefra og op i første maske. Tager første maske af pinden også. Og her går jeg nedefra og op i første maske fra bagerste pind. Tager den også af. Så går jeg tilbage ned i oppefra og ned i første maske og videre nedefra og op i anden maske. Så skal jeg sørge for at stramme til, så jeg får en maskestørrelse der i midten. Det kan godt se lige sådan lidt vildt ud i starten, for man skal også holde på pindene samtidig med. Men jeg går tilbage og syr oppefra og ned i første maske bagpå, nedefra og op i anden maske, og den tager jeg også af. Så går jeg igen oppefra og ned i anden maske, nedefra og op i tredje maske. Og nu kan I snart se, jeg går oppefra og ned i tredje, og videre nedefra og op i fjerde. Jeg tror, I kan se, at jeg har syet de nye masker. Hvis I ser her, så kan I se, at maskerne går direkte over hinanden, og dermed får man sådan en helt flad søm, når man syr dem direkte fra pindene. Men jeg fortsætter lidt videre. Jeg går oppefra og ned, og nedefra op. Så er det vigtigt at stramme lidt til, så den nye maske ikke bliver for løs. Den skal have samme størrelse som de andre. Og den sidste her går jeg oppefra og ned, og nedefra op. Her kan I så se en nye maskesting syet sammen, så maskerne kører igennem hele vejen over på den anden side. Og det her bliver en flad syn, så hvis vi ser på bagsiden, så er sømmen helt flad. Og på den måde sådan, man får faktisk også det, der kan hedde en usynlig søm på en skuldermaske, eller hvad det er, man skal sy.